Kør! Så er vi heldige. Så er vi heldige. Vi husker at lukke munden, når vi er ved at vælte. Det kan ikke lukke munden. Det er, hvad man kalder skraldemand, det her. Gør du hurtigere, mand! Hvordan vejer 500 kilo? Gør hurtigere! Nej. Hurtigere! Jeg presser mere nu, når du har. Og hvis bare lige ved, jeg så får en video. Vi skal hen til en bænk igen for at komme ud. En lækker blitz, der er på den her telefon. Kør over til McDonald's. Vi skal hen til en bænk for at komme ud, jo. Vi er bare på gå. Altså, når vi lukker hver gang, den her telefon var taget et billede. Kør du sammen. Kør over til McDonald's. Kør nu for fanden over til McDonald's. Ja, kør over til McDonald's for helvede, og så lad være med det der paparazzi-pæl. Vi sover her. Det skulle da vores hus, det her. I skulle ikke bare åbne. Gå nu væk. Vi skal hen til en bænk for at komme ud. Over til McDonald's. Ush. Det er pissegodt, der. Det er rigtig godt. Vi skal lige... det er så meget. Er I så Kan glade? vi køre os over mod McDonald's? Ja, så luk dig. Hvad laver alle de folk? Og vi tager i lejlighed. Jeg er bare heldig, at jeg er så op ad bakken det her. Hey! Må vi komme op? Hallo? Hej. Må vi godt komme op nu? Vi skal hen til en bænk, lad os. Au! Hvor fanden er McDonald's? Det ved jeg ikke, men vi kommer aldrig ud, medmindre der er en bænk. Det kommer ikke ud. Er det ikke? Ej, nu rører der blomster ud. Seriøst. Mine nøgler. Jeg russer. Mine nøgler. Seriøst? Jeg har dem ikke i lommen. Nej. Nej, det er det ikke godt. Det er det ikke godt. Det er det ikke godt. Jeg har mine nøgler, for ellers skyder jeg ikke det der ud.